Jeg tog den, der så bedst ud. Jeg aner ikke, hvilken seng det er. Jeg så bare den, der så rigtig god ud. Bilen var simpelthen snedet inde, så vi kunne ikke komme hjem fra arbejde. Og så havde vi læst, at der var folk, der var strandet her i IKEA, så tog vi chancen og simpelthen gik over for at se, om vi kunne få lov til at komme ind. Men har det ikke altid været drømmen? At få IKEA for sig selv? Ej. Man siger, så det er jo dejligt, at man får den mulighed, at man kan komme ind i Ly, og man er klar til at arbejde i morgen også forhåbentlig.